Syng med på teksten, I kan sagtens. Vi gør det sammen, er I klar? Take my hand, I lead you to my only friend. The open doors leading on your mind. I wake up slowly, trying to find. Wake up slowly. Tak alle sammen. Så mange gange tak. Tak for det. Vi ses næste gang. Husk at købe vores CD'er. Det er vi ekstra glade. Tak skal I have. I er simpelthen dejlige. Jeg giver alle sammen en kys. Du skal være den. Kolumber. Kenneth, du stopper med det samme. Jeg vil ikke kende Svend noget som helst. Jeg vil ikke kende Svend noget som helst. Jeg skal nok komme efter mig. Jeg vil ikke kende Svend noget. Lasse og Roskilde! Har vi fedt derude, eller hvad? Er I klar, eller hvad? Hallo! Okay, jeg plejer at sige det. Kom, vi skal ved siden af. Vi skal støtte vores... Vi skal støtte kollega. Kollega, vi skal ind til kollega. Vi skal ind kollega. Kollega! Spænd op, mand. Jeg er ikke... Er jeg på? Er jeg på? Okay. Det er fint nok. Okay, skal vi bare komme herud? Jeg har 2 fingernegle af plastik. Nej, 60 fingernegle af plastik. Jeg har 60 fingernegle. Nej, det er 60. Nej, 50. Det lyder mere oprigtigt. Hvad er der med jer? Og 60 hele tiden. Er du oppe af Og hvad? Ej, ikke den der. Ja, men jeg har alu-kuffert. Jeg har alu-kuffert måske nok. Jeg kan ikke lide Det rammer helvede til, mand. Ja, jeg er klar på den der med at kaste flasker, så hvis det endelig skulle være, men... Ej, øl på den her. Ej, må jeg godt, altså, den ender med mange piler, eller? Tror du bare sige? Ja, 2 tønde. Er det der en Europa-sang? Og nu rekorder jeg. Toge, hvad er din mening om det der lorteband med ham, den blonde guitarist, der var her før? Hvad synes du om det? Det er godt nok. De plejer at være 60, når de spiller. Men i dag, det kan de ikke i dag. Lys på igen. Hvad så siger du? Det var det, jeg sagde med 60 også lige før, jo. Nej, men altså, du... Sig noget om, hvor fed jeg er. Ej, men du er fandme blevet fed her på sidst. Det er ikke mig, der styrer på her. Hvordan ser det der? Det ved du noget om. Du er sådan rimelig tæt. Ja. Altså her. Bonk, stop. Så skal vi have den derude. Skal vi bare hive den nu måske? Ja, det tror jeg faktisk.